Jeg vil snakke om bioenergi, og hvad er så bioenergi? Det er alt lige fra den øh, varme fra brændeovnen, I sidder og hygger jer med hjemme i, øh, i dagligstuen, til øh, mere avanceret omsætning af forskellige biomasse, det kan være halm og træ, i store kraftvarmeværker, eller avanceret omsætning til biobrændstoffer. Men bioenergi er en meget omdiskuteret øh, løsning øh, på vores øh, klima- og energiproblemer. Og det er det, fordi det spiller meget sammen med fødevareproduktion, det spiller sammen med naturbeskyttelse, det spiller sammen med en masse miljøeffekter, for eksempel næringsstofbalancer i landbrug og i andre økosystemer, og det spiller sammen med landskabets udseende. Og derfor er det meget vanskeligt at give et enkelt svar på, om bioenergi er et væsentligt bidrag til at løse de store udfordringer vi har med at sikre en bæredygtig energiforsyning, som ikke øger vores drivhusgasudledning. Og derfor så vil jeg diskutere, om bioenergi er en løsning på vores problemer, eller om det rent faktisk bare er en historie, hvor vi tramper rundt i økosystemerne og gør mere skade end gavn. Og jeg vil ikke trække spændingen ud, jeg vil svare på spørgsmålet med det samme. at Jeg mener, at det er sådan at der både er gode løsninger, gode bioenergiløsninger, som kan bidrage til at opnå vores mål. Og der er også dårlige løsninger, mål på historier inden for bioenergi, som vi skal have stoppet. Og jeg vil give nogle eksempler på både gode og dårlige løsninger, og vil starte med worst case. En rigtig mål på historier er det, hvis man ryder en regnskov og i stedet planter, for eksempel som her, oliepalmer, eller det kan også være sojabønder til at producere olie, som kan omsættes til biodiesel. Når man rydder en regnskov, fjerner man kolossalt store mængder kulstof bundet i træ og anden vegetation. Og aller værst er det, hvis man også rydder en regnskov, der er på tørre så efterfølgende brænder man også den tørv af. Ved at man dræner området, så brænder tørven stille og roligt af og udsender kolossalt store mængder kuldioxid. Og der er et <trykker> studie her, i, fra det anerkendte tidsskrift Science, øh, som viser noget om, hvor galt det kan gå. Og der er undersøgt forskellige typer af økosystemer, som er omlagt til bioenergiproduktion. Og så viser y-aksen her, hvor mange år det tager at tilbagebetale den kulstofgæld, man har optaget ved etableringen af bioenergiproduktionen. Og øh, som vi kan se, så kan det altså gå helt galt med flere hundrede år op til worst case 423 år, hvis man omlægger end en regnskov øh, på, på, på tørre jord til at producere bioenergi. Der er andre økosystemer og gamle landbrugssystemer, som ikke giver helt så store problemer, øh, at det tager måske op til 100 år at tilbagebetale koldstoffyldt, inden man begynder at tjene øh, øh, co 2 fortrængning. Men det er også et problem, fordi vi skal have løst vores klimaudfordringer inden for de næste 20 år, hvis vi skal undgå, at de virkelig eskalerer. Så vi skal have nogle systemer, der fra dag 1 øh, kan begynde at, at producere overskud på kulstofbalancen. Og der er heldigvis systemer herude til højre, som ikke har en kulstofgæld fra starttidspunktet. Og det er, øh, når man udnytter tidligere brakjord eller øh, marginal landbrugsjord, øh, som ikke er specielt egnet til fødevareproduktion og dyrker flere år i græsser, her er det fra USA, så er det præger græsser øh, til bioenergi, så kan man fra dag 1 øh, tjene på kulstofbalancen, og det er de systemer, vi skal arbejde videre med. Øh, så vil jeg lige vise, øh, hvordan det står til her i Danmark med vores øh, indfasning af vedvarende energi. Det er jo sådan set gået godt her over de sidste 30 år, og det er sådan, at vi nu i 2010 er oppe på, at 20 procent af vores samlede energiforsyning kommer fra vedvarende energi. Det, der måske er overraskende for nogen, det er, at uh, cirka tre fjerdedele af vores vedvarende energiforsyning kommer fra bioenergi. Det er altså ikke vind, som vi ofte profilerer os på, som er den store vedvarende energikilde i Danmark. Uh, vind, kan I se, er den blå søjle her for uh, udgør en meget stor del af elforsyningen, men ikke en meget stor del af den samlede vedvarende energiforsyning, som jo også er varme og transport. Og I kan se, at de store bioenergi-bidrag i vores energiforsyning kommer fra halm, fra træ og en lille smule fra biogas, som ellers omtales meget. Og så er det bionedbrydelige affald også medregnet som bioenergi. Den tidligere regering nedsatte en klimakommission som analyserede, hvordan vi i 2050 kunne blive fuldstændig fri af fossile brændstoffer. Og Klimakommissionen fandt, at biomassens rolle i den sammenhæng skal være at supplere sol og vind, som er energikilder, som fluktuerer. Og en af biomassens store fordele er, at den nemt kan læres og bruges, når der er mangel på andre energiråvarer. Og derfor så forventer man, at i 2050 vil mellem 30 og 70 procent af energiforsyningen komme øh, fra biomasse. Biomassen, biomassen har også nogle store udfordringer, som jeg allerede har nævnt. <coughs> Udover dem, jeg har nævnt, så, så peger øh, Klimakommissionen på, at der er en risiko for, at vi bliver afhængige af import, øh, når vi skal bruge så store mængder biomasse i vores energiforsyning. Og allerede i dag importerer vi faktisk store mængder træpiller, som importeres fra Kanada, USA og Rusland, og den import kan eskalere, hvis vi skal op på så store mængder biomasse i vores energiforsyning. Der er også en risiko for stigende priser, for det er jo ikke kun os, der har fået en god idé, at vi skal reducere vores forbrug af fossile brændstoffer og andre brændsler. Det er også resten af EU i hvert fald, men også mange andre steder i verden, og der bliver en meget kraftig stigende efterspørgsel på bioenergi i de kommende år. Og endelig er der spørgsmål om, man får en reel drivhusgasreduktion ved at bruge bioenergi. For som vi så lige før, så er der målbohistorier, hvor det faktisk øger emissionen af drivhusgasser. Og det betyder altså, at mediebilledet omkring bioenergi er meget fluktuerende. Det går fra den ene dag, at bioenergi er det, som kan redde verden, og den anden dag er noget, som fanden har skabt. Og det er, som jeg allerede har nævnt, faktisk rigtigt begge dele. Der er eksempler på gode løsninger og på dårlige løsninger, og vi skal altså have fundet de gode løsninger og stoppet de dårlige løsninger. Så vil jeg tage nogle konkrete eksempler på noget af det, som vi bruger som bioenergi i Danmark, og diskutere, om det er bæredygtigt. Og starte med halm, som er en meget stor dansk ressource fordi vi har et meget stort landbrugsareal i Danmark, og fordi en meget stor del af vores landbrugsareal er korn, i modsætning til mange andre lande, hvor en stor del af landbrugsarealet er græs. Og øh, udnyttelsen af halm konkurrerer ikke med fødevareproduktionen, øh, så derfor er det umiddelbart en, øh, en god løsning at bruge, bruge halm til bioenergi. Men der er et øh, problem, som man skal være meget opmærksom på, øh, når man udnytter halm. Det er, at man fjerner kulstof, fra landbrugsjorden. Og øh, kulstof i landbrugsjorden er det, der danner muld. Og derfor er det ekstremt vigtigt, at man ikke øh, fjerner for store mængder. Og her er et Danmarkskort, der viser, hvordan øh, jorden har det i Danmark i dag. Og der, hvor det er blot, øh, har jorden det et, et for lavt indhold af kulstof. Øh, og der, hvor det er rødt, er det ved at være kritisk. Og der, hvor det er brunt, øh, ser det fint ud. Og øh, det viser jo altså, at der er områder øh, på Sjælland, og det østlige Jylland, hvor det er ved at være kritisk lavt kulstofindhold i dyrkningsjorden, og man skal tænke sig meget om, hvis man fjerner større mængder halm i de områder. Og det er meget forståeligt, fordi det er de områder, hvor der er få husdyr, derfor ikke så meget græs i sædskifte. Græs er rigtig godt til at opbygge kulstof i jorden. Og det er også de områder, hvor man har fjernet meget halm til afbrænding. Til gengæld i store dele af Jylland, er der ikke problemer med øh, mangel på kulstof i jorden, og det vil være øh, bæredygtigt at fjerne mere halm, end vi gør i dag, til bioenergi. Så vil jeg diskutere biogas, <gørg> øh, som udnytter gylde til at danne energi. Og det er jo også en ressource, som i hvert fald ikke kompromitterer øh, fødevareforsyningen, og det er også en ressource, som vi har rigtig meget af i Danmark. Så det er også umiddelbart øh, en god løsning, men man kan så se på, hvordan er drivhusgasbalancen for øh, biogasanvendelse af husdyrgødning. Og øh, der er det sådan, at øh, biogasudnyttelse øh, medfører en meget stor reduktion af den udledning, der i dag sker af metan og lattergas, CH4 og N2O. Øh, beregningen hernede viser den samlede drivhusgasbalance for udnyttelse af 45% procent af Danmarks produktion af husdyrgødning til bioenergi, og totalt set vil det reducere drivhusgasemissionen med 807.000 tons CO2-ekvivalenter per år. Men det er vigtigt at bemærke, at den største reduktion kommer som følge af reduktionen af den emission, der er i dag fra gyldelagerne af metan og så af lattergas fra marken, mens der så er en mindre, et mindre bidrag for bioenergien. Så på den måde kan man sige, at biogas mere er en miljøteknologi, end det er en, en, øh, en bioenergiteknologi. Hvis man alene kigger på bioenergibidraget, øh, så kan det være vanskeligt at få en, en god økonomi i den produktion. Og det er derfor, der er en, en konstant diskussion om, om biogasprisen, øh, afregningen for den leverede strøm fra biogasproduktionen skal hæves, sådan at det bliver en rentabel produktion. Er energierødder så bæredygtige? Energierødder kan være mange forskellige afgrøder. Principielt kan stort set alt, omsættes, alt biologisk materiale omsættes til energi. Og i dag er vores største energierødder raps, og det er måske heller ikke noget, alle folk ved, men størstedelen af den rapsolie, vi producerer i Danmark, den bruges til biodiesel. Andre afgrøder som roer, majs og græs kan også bruges til bioenergi, men det er ikke noget, der sker i dag i Danmark. Her er så en beregning af, hvad vil det betyde for drivhusgasbalancen, hvis vi nu siger, at vi har 100.000 hektar, som vi synes, vi kan producere energiafgrøder på. Og der har vi frit valg. Vi kan vælge at bruge arealet til at dyrke pil, eller vi kan bruge arealet til at dyrke majs. Og pilen kan omsættes i et varmeværk, og majs kan omsættes i et biogasanlæg og også bruges det til kraftvarme. Uh, beregningen her viser, at det samlede resultat, hvis vi nu ser på det først, er en faktor mere end to uh, forskelligt mellem de to løsninger. Man får langt den største uh, drivhusgasreduktion ved at dyrke pil og omsætte det i et varmeværk. Og det skyldes altså, at der på alle de her beregnede poster er en fordel til pileløsningen. Der sker desværre en emission af metan, når man omsætter planter i et biogasanlæg. Og det er, der sker et tab igennem den gasgenerator, som, som udnytter biogassen og omsætter den til el. Og der sker også et tab for den afgassede majskylde efterfølgende. Og det er altså i modsætning til, hvor man, når man bruger husdyrgødning til biogas, så vil der så vil der ske en reduktion i metanemissionen. Her sker altså en øgning af metanemissionen, når man bruger planter til biogas. Øh, modsat ved øh, udnyttelse af pil i kraftværmværk øh, reducerer lattergasemissionen en anden. Pileproduktion vil også øge jordens kulstofindhold, øh, og det sker ikke ved majsproduktion. Og så er øh, energiomsætning i et øh, kraftvarmeværk, mindre energikrævende, der er bruges processenergi i et biogasanlæg, og derfor er der også et større energiudbytte i, i uh, energianlægget. Samlet giver det altså en, en meget, meget stor forskel i uh, anvendelsen af de to løsninger, og pileproduktion uh, vil være at Generelt uh, vil det være klogere at, at bruge flereårige afgrøder end enårige afgrøder til, til bioenergiproduktion. Man opnår store reduktioner i forskellige øh, miljøpåvirkninger. Øh, der er en reduktion på 60-70% i både nitratudvæstning, pesticidforbrug og i den samlede drivhusgasbalance ved at vælge flereårige afgrøder frem for enårige afgrøder til bioenergi. Så er der spørgsmålet om, om vi overhovedet kan tillade os at udnytte arealer, som i dag producerer fødevare, til at producere bioenergi, når vi har en sultende verden. Og øh, der mener jeg, at vi kan løse problemet ved at fordoble produktionen per hektar af biomasse og udnytte en del af biomassen til fødevare og en del af biomassen til energi. Så har vi stadigvæk lige så stor en fødevareproduktion og derudover en produktion af bioenergi. Og det kan vi gøre, fordi de afgrøder, vi i dag bruger til fødevare, er rigtig dårlige solfanger. Korn bruger en stor del af sommeren i hvert fald hele august måned og noget af juli og september på at lave ingenting. Der bliver kornet modent, og det står indtil det bliver høstet og ikke omsætter solens lys til energi. Så bliver der pløjet og sået, og der sker heller ingen produktion. Der er andre afgrøder, som kan udnytte hele sommeren, og majs er for eksempel ca. 30% mere effektiv end korn og producerer 3 tons mere tørstof per hektar. Vi har lavet forsøg med at dyrke ro om vinteren og maj som sommeren, og på den måde kan vi totalt producere 18 tons tørstof per hektar, og så er vi op på at have fordoblet produktionen i forhold til dagens hvedeproduktion. Elefantgræs er en anden mulighed. Det er en afgrøde, der gror flere år i træk, og hvert år kan man høste mellem 15 og 20 tons tørstof per hektar, fordi den udnytter hele og har en meget effektiv fotosyntese, som er mere effektiv end den fotosyntese, som øh, veden øh, benytter. Man kan jo ikke spise elefantgræs, og derfor øh, skal den biomasse, vi producerer som energieafgrøder, omsættes i bioraffinerier, øh, hvor man kan producere både øh, brændstoffer og foder til dyrene. Man kan også producere andre øh, stoffer, for eksempel her øh, noget. Lignin, som kommer ud af elefantgræs eller andre biomasse, og det lignin, det kan erstatte kul i kraft- og Det her er en type af bioraffinerier. Der er mange andre koncepter under udvikling, og det er noget, som først lige er startet. Det er endnu usikkert, hvor effektivt det bliver, men jeg er meget overbevist om, at det er den vej, vi skal. Fordi biomassen skal på lang sigt erstatte mange af de produkter, som vi i dag producerer ud fra olie og det vil være den kemiske industri, som skal bruge biomassen til at erstatte olien til for eksempel fremstilling af plast og Og det sker i fremtiden via bioraffinaderier. Til sidst vil jeg agitere lidt for at vi skal udvikle smarte løsninger, hvor vi bruger de arealer vi skal producere bioenergi til flere ting, fordi vi har altså kun én klode, og den skal vi udnytte så smart som muligt. Her er et svensk eksempel hvor man øh, bruger en pilemark, en stor pilemark til at rense øh, en del af spildevandet fra Enköping kommune og på den måde bidrager spildevandet med næringsstoffer og vand til pilene som gror godt og derfor giver høje udbytter og man sparer øh, omkostninger i rensningsanlægget til at, at rense spildevandet. Lige ved siden af ligger der faktisk et stort kraftvarmeværk som omsætter pilen og asken fra det kraftvarmeværk bliver også udspredt på på pilene og fungerer som gødning. Et andet smart eksempel på at kombinere to anvendelser på det samme areal er noget, vi selv har arbejdet med ved Aarhus Universitet, nemlig at producere pil på de arealer, hvor der går frilandsgrise, økologiske grise, skal ud, og derfor er der i dag marker, hvor der går grise, men ellers bliver de her marker egentlig ikke benyttet til noget, fordi grisene bare roder græsset op. De kan ikke rode pilene op, og de får i øvrigt en meget bedre velfærd. Det er meget tydeligt, at de nyder at løbe rundt i pilene. Og grise er jo skovdyr, som egentlig ikke er bygget til at gå på græsmarker hele deres liv. På den måde vil jeg nå til min konklusion og summere op på, om bioenergi er en løsning på vores store udfordringer, eller om det er en målboghistorie. Og det er lidt af hvert, som sagt, rydning af regnskov, det skal man absolut lade være med for at producere bioenergi på de arealer. Det gælder også andre naturarealer. Det gælder for eksempel gamle enge i Danmark. Det vil være ren mål på historie at pløje dem op og begynde at dyrke bioenergi der. Halmudnyttelse er en fornuftig ting i Danmark. Der er visse arealer, hvor man skal være varsom, fordi kulstofindholdet i jorden er ved at blive for lavt, men ellers er det en fornuftig udnyttelse, der ikke kompromitterer fødevareforsyningen. Biogas på husdyrgødning er også en rigtig god løsning, fordi det giver en meget stor reduktion af emissionen af drivhusgasser. Man skal passe på at udnytte afgrøder til biogas, fordi der risikerer man at få en dårlig drivhusgasbalance. Flere energiafgrøder er generelt at foretrække frem for enårige energiafgrøder, som giver en større miljøbelastning end de flereårige. Og de flere energiafgrøder kan også være med til at fordoble biomasseudbyttet per arealenhed, sådan at vi har nok Biomasse både til fødevarer og til energi, og det skal udnyttes i biorefinerier, hvor man kan producere flere produkter ud fra biomassen. også de produkter, som i dag produceres ud fra olie. Jeg har dog sat det grønne tegn i parentes, fordi biorefinerier stadigvæk er under udvikling, og det er stadigvæk usikkert, hvor effektive og økonomisk rentable de kan blive i fremtiden. Men jeg tror på det. Og på den måde vil jeg sige tak for i dag.